Velkommen til en præsentation af Greve Gymnasiums nye elektroniske lektieværksted. Vi starter lektieværkstedet i næste uge, det vil sige i uge 40, men her følger en lille præsentation af, hvordan man kan bruge det elektroniske lektieværksted, som kommer til at ligge om aftenen, mandag, tirsdag og onsdag, så når I allermest har brug for det. For at man kan bruge lektieværkstedet, så skal man bruge lidt remedier, og den ene ting, man skal bruge, det er et sæt hovedtelefoner med en mikrofon på, og det kan sagtens være det, som man kunne have for eksempel for sin iPhone. Derudover så skal man også bruge en computer med internetadgang. Den måde, man kommer på er, at man går på internettet og går på den side, der hedder fronter.com/gg. Der kommer til at ligge et link til den her side, både på hjemmesiden og på Lectio. Så bliver man bedt om at logge ind på Fronter, og der bruger man et brugernavn, som er det samme, som man har fra Lectio, og så bruger man det superhemmelige password 1234. Når man så kommer ind i Fronter, så logger man sig videre til Greve Gymnasiums lektierum. Det tager et par klik for at komme derhen, men man ender med at få startet det her program, som hedder Illuminate, som er det program, som den elektroniske lektiehjælp bruger. Hvis man bliver bedt om at åbne noget, så siger man ja til det. Så kommer man ind i Illuminate, som ser sådan her ud. Og det første, man skal gøre, når man er kommet ind, det er, at man skal have justeret sin mikrofon og sine hovedtelefoner. Og det gør man op under Tools og Audio Setup Wizard. Og der bliver man ført igennem sådan en guide til, hvordan man kan indstille det. Og så er man sådan set klar til at gå i gang med at få hjælp til sine lektier. Og systemet giver meget sig selv, hvad det er, man kan gøre, og man kan ikke gøre noget forkert, så man kan ikke ødelægge noget, så man kan prøve sig lidt frem derinde. Ellers så kan man også få hjælp af de lærere, der sidder der, som jo kan guide en, hvis der er et eller andet, man ikke kan finde ud af i selve systemet. Men grundlæggende så består Illuminate af flere forskellige muligheder for at få hjælp. Der er blandt andet den store whiteboard herude til højre i den røde cirkel. Der kan både lærere og elever skrive, tegne, hente billeder ind, kan man som lærer. Så der kan man få de samme funktioner, som man kan på et normalt whiteboard. Så i den blå cirkel er der en chat-mulighed, hvor man jo for eksempel kan stille det spørgsmål, man har, hvis man ikke lige kan komme igennem på mikrofonen. Den grønne cirkel viser den knap, man skal trykke på, når man gerne vil sige noget. Så den kan man jo trykke på, og så kan alle, der er på, kan høre, hvad der bliver talt om. Så det er sådan de grundlæggende funktioner, der er. Programmet kan rigtig mange forskellige ting, men det tror jeg, vi må lære os selv hen ad vejen. Hvis du har lyst til at prøve det her, så er det fra i næste uge. Mandag er det en fysik-kemilærer, der sidder klar til at hjælpe. Tirsdag er det dansk og samfundsfag. Onsdag er det engelsk og tysk. Og det er mellem kl. 20.30 og 22.00. Jeg håber at se så mange som muligt derinde.